God dag og velkommen til endnu et lækkert opslag her på Kjeldgaard Fitness-bloggen. Der skal vi snakke om et emne, jeg har snakket en del om før. Hvis du har fulgt med på YouTube eller Instagram, så har du med 100% sikkerhed hørt mig om, snakke om det før. Kan I gætte, hvad det er? Det er makroer. Helt præcis faktisk, at det er, hvordan man finder sine makroer, så hele metoden, hvordan man gør det. Hvis du kommer fra mit Instagram-opslag, så har du måske set, at grunden til at lave den her video, det er, fordi jeg har manglet et sted at sende folk hen. Man kan sige, at de nysgerrige hen til, så de kan se, hvordan man finder sine makroer. Og i løbet af opslaget vil jeg også bruge en eksempelperson, som kommer til at på skærmen. Hele, man kan sige, metoden kommer til at stå på skærmen, så I bare kan følge med der. Eller i jeres telefon, eller på en lille blog. Det er bare, så I har noget at sammenligne med. Så jeg tror egentlig, det var det. Så lad os bare komme i gang. Det første step i at finde sine makroer, det er at finde sit BMR, eller Basal Metabolic Rate. Og det er det antal kalorier, man skal have hver dag, hvis man var i fuld hvile, så hvis du lå på din seng hele dagen, så er det antal kalorier, du skal have for at holde dit vægt. Til det er der en dejlig nem metode, og så er der en til at sige, den vil godt kan lide matematik, men jeg tænker lige, at vi kan starte med den nemme, og det er at google BMR Calculator inde på Google, og så bare finde den første. Jeg plejer at bruge en fra calculator.net. Hvis du har lyst til at bruge den samme som den, jeg bruger, der skal du bare udfylde alder, køn, højde og vægt. Så trykker du på knap, bling, så kommer der et BMR frem. Og det er egentlig det, så har I jeres BMR. Så til dem, der godt vil lave matematik, der bruger I bare den form, der står på skærmen. Der kan I bare lige pause, hvis det er, og så skal I bare do math. Og så når I har fundet den, så har I jeres BMR. Så det er det første step, videre til det næste. Det næste, vi skal finde, det er dit aktivitetsniveau, og på skærmen vil det nu være et skema over forskellige aktivitetsniveauer. Det er næsten umuligt at finde sig selv 100% i skemaet, men bare find den, man kan sige, kategori, du føler, du passer bedst i. Nogle af jer vil måske finde jer selv mellem to grupper. Hvis det sker, så kan I bare finde gennemsnittet mellem de to, og man kan sige sådan lidt overvejende til den, der nu passer bedst. Et eksempel kunne være, hvis jeg nu arbejder lidt i supermarkedet, hvilket jeg vil kategorisere som let fysisk arbejde, men jeg for eksempel træner 5 gange i ugen, så vil jeg finde tal mellem 1,375 og 1,55. Og igen, I skal ikke være bange for, at det ikke er perfekt, for lige nu der skal vi bare have et tal, som vi kan bruge til resten af regningen. Når du så har fundet dit aktivitetsniveau, så ganger du det med dit BMR, og så skulle du meget gerne have noget, der minder om dit levesensat. Grunden til, at vi finder aktivitetsniveauet, det er fordi, vi gerne vil have et tal på cirka, hvor meget eller hvor stort vores kalorie-output er. Og der er måske også nogle andre ting, som den termiske effekt af mad, eller din need, som også kan man sige går lidt med ind i udregningen. Men igen, ikke så vigtigt, vi skal bare lige have et tal at gå ud fra lige nu. Til dem, der gerne vil finde deres livingsindtag næsten helt sådan 100 præcis, så er der lidt så er der en metode, man kan bruge, eller man kan gå videre til næste tab i hvert fald. Ikke fordi jeg ikke synes, du skal se resten af videoen, det synes jeg. Men det, man kan gøre, det er, at man tager det livingsindtag, man har fundet nu, så spiser man efter de kalorier. En hel uge. Man kan sige, at I kan også bruge det næste step, finde makroerne og så komme tilbage her. Men I spiser efter de kalorier en hel uge, vejer så ofte som muligt, gerne hver dag, om morgenen, før I, efter I har været på toilettet, før I har indtaget noget smidt, ingen drikkevarer, ingen spise. Så finder I gennemsnittet alle ugens vægter. Finder I det gennemsnit. I spiser efter det ligevægtsantal, I har fundet i uge 2. I finder gennemsnittet af alle vægtene. Er vægten gået op eller ned? Hvis vægten er gået op, så sænker I kalorierne en lille smule. Hvis den er stedet 1 kilo, så sænker man lidt mere, hvis man kan sige, stedet 300 gram. Og det samme gør, hvis man kan sige, er faldet i stedet for. Og det gør man så, man skulle meget gerne kunne finde det helt præcis over 4 uger, men som man kan sige, som ugerne går, øger man eller sænker man kalorierne, som gennemsnitsvægten er gået i forhold til sidste uge. Der kan være nogle andre ting, der spiller ind. Det her, det er bare, man kan sige, en lidt mere bulletproof metode, end bare at bruge et aktivitetsniveau og sit BMR. Så hvis du vil være helt præcis med dit livingsindtag, så prøv den metode. Det næste step, det er at finde ud af, hvilken vej vægten skal gå, eller man kan sige, hvad dit mål er. Skal den op ned, eller skal den lige, hvor det er? Hvis du gerne vil have din vægt skal opad, du skal måske i gang med en bulk, så skal det være et kalorieoverskud. Et kalorieoverskud er optimalt, hvis du gerne vil opbygge noget muskelmasse eller noget styrke. Det er dog ikke noget vendigt for ingen af dem, i hvert fald for nogen. Hvis man har trænet længere tid, så er det, man kan sige, oftest nødvendigt at være et kalorieoverskud, men hvis du er helt nybegynder, så er det ikke en nødvendighed. Ligevægt, der kan I gætte, hvor I skal ligge ved ligevægtsindtaget, og det er for dem, der gerne vil holde deres vægt. Man kan også opbygge styrke og muskelmasse her, det er bare ikke lige så optimalt, som hvis man har et kalorieoverskud. Og så er det måske dem, der ønsker at sænke deres fedtprocent, og her skal man være i et kalorieunderskud.
Der er nogen, der godt kan igen opbygge noget muskelmasse på det, og man kan også opbygge noget styrke. Det er bare noget sværere end igen, hvis man var en ligevægt, eller mest optimalt et kalorieoverskud. Hvis du har valgt enten et underskud eller et overskud, så skal vi have fjernet eller tilført nogle kalorier. Jeg plejer at anbefale mellem 200 og 400 kalorier, både den ene eller den anden vej, så 200 til 400 kalorier overskud eller 200 til 400 kalorier underskud. Det jeg skal huske, det er, jo højere tal I vælger, jo hurtigere vægten bevæger sig den vej, jeg har valgt. Så hvis I vælger et 400 kalorier overskud, så vil den gå hurtigere end 200, og igen, den vil falde hurtigere, hvis I vælger et 400 kalorier underskud. Og jeg ved godt, der er en masse information lige nu. Husk, at I godt kan pause videoen, hvis I skal udregne et eller andet, og skrive noget ned, eller gå tilbage i videoen, hvis I har lyst til at høre noget igen. Men nu skal vi videre til den sidste step, eller det sidste step, og det er selve makrofordelingen. Som jeg sagde for halvandet sekund siden, så skal vi snakke om makrofordelingen. Og der findes 5 makronæringsstoffer. Det er protein, det er fedt, det er kulhydrat, det er alkohol og det er fiber. Vi skal så kun kigge på protein, fedt og kulhydrat, fordi det ofte er dem, man kan sige, man tracker. Og der findes 3 tommelfingerregler, en til hver. Protein, som er det vigtigste makronæringsstof, både hvis man vil opbygge muskelmasse eller bibeholde sin muskelmasse, hvis man er i gang med kulde, der ser man 2 gram protein per kilo kropsvægt. Til fedt, som er det andet vigtigste, der ser man 1 gram fedt per kilo kropsvægt, og så bruger man resten af de overskydende kalorier til kulhydrater. Det er sådan, det jeg anbefaler de fleste at bruge, men som de fleste ting, der er der nogle mens. For eksempel, hvis din fedtprocent er meget høj, omkring 25%+, så vil det som oftest ende ud i at have rigtig, rigtig meget overskydende fedt og rigtig, rigtig meget overskydende protein. Der kan man bruge sin fedtfri masse i stedet for, eller man kan bruge de nye tal, der står her på skærmen, som er indregnet efter for at man lidt høj fedtprocent. Samtidig skal det siges, at det her det er en fin sted at starte, men for de fleste, der vil ændre sig sådan lidt som tiden går. Man lærer sin krop at kende, som tiden går. Man finder ud af, at man måske gerne vil have lidt flere kulhydrater. Måske træner man bedre på det. Der er måske svært at spise mange kulhydrater, så kan man sige fedt for eksempel. Og sådan lærer man sin krop at kende. Så det måske ændrer sig, tiden går sådan lidt for baseret til personen. Så det er bare egentlig det. Jeg vil bare lige huske at sige, at igen, husk at pause videoen, hvis I synes, det går lidt hurtigt. Gå tilbage i videoen igen, hør det nogle flere gange, så det kommer lidt ind under huden. Og så ind i løbet af no time, så bliver I eksperter på det. Hvis I skulle have nogle spørgsmål, så vil jeg også meget gerne skrive kommentar eller noget, eller skrive mig en mail eller en DM på Instagram eller whatever. Skriv selvfølgelig bare til mig. Det skal vi sige lige nu, da jeg er i Indien med min kæreste. Den er sådan pre-recorded, den her video. Vi tager faktisk sted om 4 dage, så jeg er lidt bagud. Det også betyder, at jeg kan få redigeret den her video nu. Super flot, jo. Det kan også betyde, at jeg måske er en lille smule langsommere til at svare. Fordi det der wifi, det der smarte wifi, måske ikke lige er til at finde alle steder. Det betyder også, at der vil blive lidt stille her på kanalen, som om der ikke er det i forvejen. De næste 3 måneder sted. Men rolig nu, rolig nu. Jeg har allerede en video klar til den 9. november, så kan I skrive det i jeres kalender, eller jeres kalender, så kan I sidde klar til den. Jeg synes, at det er en rigtig, rigtig fed video, som jeg er 100% sikker på at få hjælpe rigtig, rigtig mange. Det er noget, jeg selv bruger til en kalender, det er noget, jeg selv bruger personligt, og det er en video, jeg har sagt til mig selv, at jeg gerne vil lave i rigtig, rigtig lang tid. Den er så lavet nu, og allerede uploadet. Så hvis I følger med på Instagram, vil det også blive smidt noget derfra, men lad os bare huske at følge med til den 9. november. Og mere tror jeg faktisk ikke, der var at sige. Jeg vil gerne sige igen, hvis I har nogle spørgsmål eller noget som helst spørgsmål til, noget som helst andet med den her video at gøre, kalorier, BMR, livvægtsindtag, op og ned, hen til siden, et eller andet, skriv en kommentar. Jeg skal nok få svaret. Igen, det tager måske lidt længere tid, men jeg skal nok få svaret på alle kommentarer. Så det tror jeg egentlig med det. Så vil jeg bare gerne sige mange tak, fordi I er også med.